Jeg har ikke engang lyst til at fest, men det kommer så sindssygt. Så sindssygt. We love it, we all it. Jeg har aldrig været i fest, så jeg har levet med. Er det dejligt, vi kan hygge os sammen og have en fest, eller hvad? De her havekoncerter, som vi laver for børnene, det handler i allerhøjeste grad om nærvær. Vi ser hinanden, vi lytter, vi snakker, vi er i øjenhøjde med hinanden. Fordi når jeg møder de her børn og ser dem og snakker med dem, så bliver jeg klogere, og så kan jeg meget bedre være deres stemme. Så det handler simpelthen om at være i øjenhøjde og nærvær, for ellers så bliver vi ikke bedre til at lytte til børnene. Og jeg har ikke engang lyst til at fest, men det kommer af sig selv. Siger det kommer af sig selv. Jeg har ikke engang lyst til at fest, men det kommer af sig selv. Jeg glæder mig til at møde nogle af de unge mennesker, for det er rart at få sat ansigt på folk, der lytter til ens musik. Og det er godt at komme ud og vise dem, at jeg også bare er et normalt menneske, og at jeg også bare er afslappet og cool, og så er det fedt bare at komme ud og hygge sig med dem. Vi mennesker, vi fungerer rigtig godt sammen med andre mennesker, og vi er jo et flokdyr. Så det der med, at man har den der fornemmelse af, at jeg står ikke alene. Den følelse, den kan jeg se nu. Jeg kan se, at der er mange, der begynder at lære hinanden at kende. Det er fællesskab, og så lidt mere fællesskab. Det har været så fantastisk at spille for børnene her til Jettes Havefest. Vi havde en fantastisk fest sammen. Alle dansede, sang med og var glade, så jeg er mega taknemmelig over at kunne være en del af det her. Når anbragte børn møder andre anbragte børn, så oplever de en større afslappethed. De oplever også, at de får en følelse af, at de ikke er anderledes. De får mulighed for at snakke sammen. Så danner de nye venskaber, og mange af de her venskaber, som de danner ved de her arrangementer, kan vi se for andre ting, at dem holder de ved lige efterfølgende. Det er en kæmpe hjælp for nogle af de her anbragte børn. Det er specielt, og det er en oplevelse. Er det godt her i midten? Og vi glæder os til at stå på plænen her i den private ejendom og lave en shutdown, som vi altid gør. Vi har ansigtsmaler, vi har frisører, vi har streetbasket, vi har bordtennis, og så har vi ikke mindst meet and greet med de store kunstnere. Så de er kommet helt tæt på dem. Der er blevet skrevet autografer, der er blevet taget billeder. Altså, de har fået Arti Arti, Ejske, Emilian og Togo. Så det er til top dollarklasse, som de her kunstnere, de viser sig over for børnene. Ja, tak! Vi synes, det er et mega vigtigt formål at gå ind og støtte op omkring. Og vi må bare sige, at når vi kigger på de børn, der er her i dag, og ser deres ansigter, og ser, hvor meget de får ud af at være så tæt på deres allerstørste idoler, og få en kæmpe oplevelse med hjem i deres rygsæk, så giver det bare så meget mening. I hygger rigtig meget, det kan jeg godt lide at se. Og dig, du danser mega godt. Du er den sejeste. Det, at de her store stjerner taler så direkte til børnene og ser dem så tydeligt, som de har gjort i dag, det gør noget helt særligt. Der er en grund til, at man har kendte mennesker i alle mulige sammenhænge, fordi de er rollemodeller, og de har vist sig som de absolut bedste rollemodeller. De talte meget direkte til børnene om håb og drømme, om mig og ville livet. Og den følelse, som de giver børnene om at blive set og hørt, den er så vigtig. Den sætter sig langt ind i kroppen, og det glæder mig bare helt enormt. Det er så fint. Det har været en fornøjelse at være her, og vi kan selvfølgelig gøre det igen. Altså, det var mega sjovt. Det var helt igennem en fantastisk oplevelse. Det var så dejlige arrangementer, der var fed energi, og der var smil, og det har været en fantastisk dag. Det har været fantastisk, ja. Kæmpe kærlighed for Togo. Hey. Altså, når jeg kiggede ud, så kunne jeg se, at de var glade, og altså, at man gav noget kærlighed. Og det er jo det vigtigste som artist. Og faktisk efter showet, så har jeg også skrevet nogle autografer. Der var en af pigerne, som sagde, hey, din musik, den hjælper mig igennem en svær tid. Og det er jo det smukkeste som en artist. Altså, det er det største, man kan få at vide, når ens musik kan hjælpe nogen igennem en svær periode. Jeg håber rigtig meget, når børnene går her fra den her dag, at de har så meget varme inde i kroppen og har håb for, at selvom livet kan være rigtig svært, og det kan det for alle mennesker, så er der stadigvæk en fremtid for mig. Sindssygt sommer, sommer sindssygt. Sindssygt sommer.